Hvis man bor i en ejendom, hvor det er muligt at leje et fælleshus, et orangeri eller værelser lignende, har man den rubrik, der hedder faciliteter. Hvis man klikker på den, kan man komme ind og læse og booke de forskellige ting. Hvis vi klikker på fælleshuset her, kan man gå ind og læse mere om det, og man kan gå ind og vælge det, og så kan man booke det. Booker man fælleshuset, orangeriet eller andre ting til fællesskabsaktiviteter og arrangementer, er det gratis. Man skal blot huske at sende en mail til fællesskaber@nordhusene.dk, hvor man lige fortæller, at man har booket og hvad det er til. Så nulstiller vi jeres konto, så I selvfølgelig bliver opkrævet for den booking. Ellers koster det en lille smule at leje fælleshuset og orangeriet og værelset, men I har som beboere rigtig gode priser herinde.